Det er den 1. november, fredag 2019, og det betyder, at første event for vores jule-advents-kalender-launch finder sted lige herinde bagved. Hvor er vi henne, Aspen? Vi er ved altså, det mest julede sted i hele København, selvfølgelig. Tivoli, nærmere bestemt indgangen. Vores social foodies, som er dem, der har sørget for at proppe chokolade den her, de har til huse. Altså, tag firetoget. Gå over fodgængovergangen, så kan du nærmest ikke undgå at vade direkte ind i altså et virvar af jul. Kom og køb. Vi vil meget nødigt, at vi står alene inde i sådan en fin butik, uden at trække nogen kunder i butikken. Så det er for pinligt. Please kom og red vores selvværd. Jeg er mest bare ham, der stempler. Du er ham, der stempler. Og måske lige sætter din underlige underskrift. Der er Trump har den samme underskrift. Nej, jo. Nej, det jo. Ved jeg godt. Og det er en oplagt reference, men han er så sindssyg. For den er helt lige. Det ligner, at han har taget en firkant og så skrevet ind i den. Forstår du, hvad jeg mener? Det ligner, at der er nogen, der har kortet toppen på den af. Den er meget lige. Ej, min er jo helt blød. Ej, det han er en rigtig strong man. Du men så kan det være, at den er det nogen gange. Du kan se mig emotionel. Den er ny. Nej. Sådan har den, du har faked den mange gange. Ja, præcis. Det var slet ikke sådan. Jo, det er det. Er alle klar? Vi er så klar. Kør. Ja. Det er som Black Friday, bare helt anderledes. Kun med ét produkt til samme pris. Hej, velkommen til. Glædelig jul. Skal jeg lige give den der stempel også, eller hvad? Det er mest, jeg ved ikke, om der var en dybere tanke med det. Det er bare meget fedt at have et stempel. Sådan. Ej. Jo, så kunne du også noget. Ja, men det er så flot. Den der. Den er landet. Du har penge. Arbejde godt. Godt. Prøv. Tak. Glædelig jul. Vi kan jo køre to af gangen. Ligesom i en, ligesom en Whole Foods. Hej. Esben. Nå, altså hvor vi kører hver. Det går, vi gør det. Så tager du næste. Du har taget hele vejen fra Middelfart. Yes. Ej, hvor er du en kæmpe vinder. Jeg skal arbejde lidt med det stempel. Jeg skal nok prøve at... I må leve med mine kravtager, okay? Det er jo manden, der simpelthen har tegnet vores flotte kalender her. Ah, der var en sang. Hej, Gørn Dijk. Hej. Utroligt. Jeg er det glad var så mærkeligt. Vi følte, vi var i så god tid og fik at vide, at det når jeg aldrig. Men vi ja, det er mærkeligt at få at vide i april om noget, der skal ske i julen. Ja. Jeg sad i mine sommershorts og havde været ude at svømme og sådan noget. Så sad bare julet løs. Det er lørdag den 2. november. Vi er i MP Bruuns Gade nummer 60. 60 står der. Vi står foran Social Foodie Butik. Det nemmeste er sådan set bare at gå efter den 4 meter høje nissemand, vi har taget med. Fordi vi skal selvfølgelig have langet 1000 adventskalender over disken. Så kom ned, pak noget varmt tøj, fordi det er, det er noget sjappet værd. Det kan vi lige så godt være ærlige at sige. Vi vil gerne spille lidt på lokal patriotisme her i landet, fordi det gik rigtig godt i København i går, hvor vi jo til trods for 10 år plus boskab stadigvæk føler os lidt på udebane. Nej, stadig gæster. Nu er vi hjemme i Jylland, i Aarhus, og man får altid at vide, og man fortæller altid selv andre uindvidede, at Aarhus er en god handelsby. Ja, der sker noget. Det er der, folk kommer og hygger og handler. Vi skal af med de julekalender, ja. Så vi kan give møderhjælpen en stor kurv penge. De er dårlige næste år. Store sedler. Og de skal bruge pengene inden 1. december, så lad os stige afsted. Ej, hvor lækkert! Ej, kunne man ikke have fået den til at fortsætte lidt? Det havde været så lækkert. Prøv at se ham der, han sidder i den bil i ramme alvor. I sin alder. Altså, det er sådan... Vi skal jo ikke være bange for, at letbanen ikke kommer, fordi den kan ikke køre. Nej, den holder stille. Det er for koldt. Jeg læste det i går. Det er lort. Det er for sindssygt.
Ja, de kan heldigvis klare det allerede i januar. Så bliver det ordentligt. Er det en, der har en GF, altså, hvad hedder det, flag ud af vinduet? Ja da. Ja, selvfølgelig. Koster de vi, koster de vi. Kom, prøv at se, hvor det blafrer i vinden. Og sådan en prominent lejlighed. Det er så fedt. En gang Aarhus, altid Aarhus. Nå, nu er vi her. Ingen blue class. Ej, vi hygger nu. Vi hygger. Men kapper for helvede. The common people. Kæft, man kunne, altså, man kunne gøre det her hver weekend, så kunne man køre kaffe herovre. Vi sagtens tage hjem igen. Vi sagtens gør. For der er så hyggeligt. Vi gør det ikke, men vi kunne sagtens gøre det. Ja, ja, det er jo et kæmpe kodeord. Lige en kaffe, og så op i Bruns Gade. Ja. Dag to. Har vi overhovedet nogle julekalender tilbage? Har du tjekket inventaret? Ja, vi har masser. Jeg tror, folk i går var bange for, at vi ville blive udsolgt sådan her. Altså, vi kører jo det store limited parti. Jeg tror faktisk, i dag bliver bedre end København. Hvordan bedre? Fordi i går, der clashede, vores launch, den clashede med en anden launch. Ja, den største launch. Den vi ikke har rettet til at sige. Nej, det tænker, du tænker på en anden. Jeg tænker selvfølgelig på den ude i IKEA. Ja, helvede var der launch af IKEA. Virtual Uploads Off-White IKEA-kollektion. Så der kunne godt se, at der var mange IKEA-poser inde ved os. Jeg så ikke den eneste IKEA-pose. Jeg fik en sågar noget fra IKEA. Perfekt, hvad skulle du have fra IKEA? Sådan en lille værktøjskit med citationstegnene. Jamen, er det ikke bare deres almindelige værktøjskit? Jo, men med citationstegnene. Hold kæft, folk vil snydes. Men der er ikke nogen, der er launch, der clasher med os. Nej, i dag der har vi det for os. Så vi kigge ind til Radio 4 også. Ja, vi skal lige forbi og lige se, hvad de har gang i, om der er, altså, om der er hejst flag eller... Hejst flag på Kreta. Det er altså en ny ting. Ej, hold kæft, vi skal også lige have nogle af de der must med til gåturen. De der Ebeltoft must. Sæt, de smager godt. Det er lige her. Esben, hvor er vi henne? Vi er på MP Brunsgade, den klassiske handelsgade i Aarhus. Et fantastisk strøg. Hvad skal der ske? Vi skal selvfølgelig sælge 1000 julekalender, men først skal vi i Schweizerbageriet, tror jeg. Fordi det skal man åbenbart. MP Brunsgade 60. Ja, klokken 12. Goddag. Okay, det er en lille velmød butik. Tak. Nu går vi lige ind og pakker ud, tror jeg det hedder. Okay, det kan jeg godt se, hvad de mener. Hold nu kæft. Må man kigge rundt i det er det hurtigste omgang, hammerslag. Hej, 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 hej. Det er sådan en mexikansk bagkøkken. Goddag, jeg hedder Peter. Hej, Esben. Og tillykke med svangerskabet. Tak. Siger jeg håbet om ikke at fornærme dig. Om en uge? Om en uge. Okay. Om 7 dage, tror jeg, at det er ved at være. Så jeg er på barsel nu, så det er alle vores. Nå, til at sige, de kører dig hårdt, hvis de insisterer på, at du skal arbejde. En uge før. Du har valgt at lægge sig stærkt for land i dag med ens underskrifter. Jeg har tabt til Tranbjerg i fodbold mange gange. Se nu her. Eliten er mødt op i god tid. Vi har taget det rigtige tøj på. Goddag. Og I er også dejlige varme lapper. Klokken er 16:02, og nu skal Esben med tog. Så vi siger tak for i dag til Aarhus. Ja, kæmpe tak til Jylland. Altså, en succesoplevelse, og jeg er glad for, at Jylland på trods af størrelsen selvfølgelig slog København. Der var flere, der handlede juleglænder her. Så julen lever i bedste velgående i Jylland nu. Det er detailhandlen svar på en 3-0-sejr til AGF og FCK, det her. Fuldstændig. Så det kan heldigvis stadig lade sig gøre at lige få en enkelt julekalender. Der er lige lidt tilbage. Ind på hergårdetgodt.dk og gå amok.